Vi har specialiseret os inden for naturbyg til friluftsliv. Jeg hedder Søren Rabølle. Jeg er uddannet friluftsvejleder og tømrer. Jeg er grundlægger af Rabølle, som jeg startede i 2009. De grundlæggende værdier i Rabølle er mennesket i naturen, det gode håndværk og de gode materialer. Vi holder til lidt uden for Silkeborg, hvor vi ligger godt placeret i forhold til den nemme adgang til materialer i skoven. At tømmeret har en kort vej fra skoven og til de færdige produkter er vigtigt for ærligheden og bæredygtigheden i vores produkter. Vi elsker træ. Vi ser alle de kvaliteter, der er i det. Selvom vi bygger enkelt og stringent, så er der masser af ornament i træets struktur, og det er elsmukt på alle mulige måder. Så er der egentlig ikke behov for, at vi rører så meget ved det, andet end at vi bestemmer, hvordan tingene skal sættes sammen og former de rum, vi skal færdes i. Jeg hedder Erik. Jeg er uddannet arkitekt. Jeg tror, at vores helt stærke side ved Rabølle, det er at bygge unikke løsninger til folk, der har en helt særlig vision eller idé og har stedet, hvor en standardløsning den ikke vil udfolde det steds fulde potentiale. Uanset om man står som offentlig eller privat bygherre, så ved vi godt, at sådan en byggeproces den ikke nødvendigvis er let at overskue. Det er en af fordelene ved at være et lille hold, som vi er ved Rabølle. Man vil opleve, at det er Søren eller jeg, man har en indledende snak omkring projektet med, og det er sandsynligvis mig, der kommer til at tegne og ansøge om projektet. Det er også Søren og jeg, der kommer ud sammen med vores 2-3 andre kolleger og bygger. Så hvis man står som pædagog i en børnehave, eller som skovrider på et statsskovdistrikt, eller bare er en privat, og man ikke kan overskue myndighedsbehandling, så kan vi bidrage til hele processen og sikre, at vi kommer godt i mål.